folkens, velkommen til en blind overraskelse. Lige for os op, som er hurtigt, det går ud på, at jeg åbner en blind overraskelsespose. Jeg ser, er det noget, der er interessant, eller er det her noget, der er noget af det mest skuffende, jeg nogensinde har oplevet. Og i det tilfælde, så får de lov til at møde hr. Gasbrænder. Så lad os se, jeg har fundet noget, jeg bare gik rundt i random og kiggede, og så fandt jeg den her til en 10'er i Bilka. McKing's Magic in a Minute. Jeg har ideen, at det ikke er noget særligt fantastisk, den er rundt ned til en 10'er. Det er nok mere noget, hvor det er bare sådan, at ja, vi skal bare af med det her. Måden, jeg vil prøve at vurdere den her dog på, det er, at jeg prøver at åbne den her, og så har jeg lige bortvist som Rita til vores soveværelse. Og så kan jeg jo se, om der er et eller andet trick, som jeg kan prøve at lave imod hende med det her, og se, om det så er fedt eller ej. Jeg har ikke høje forventninger til det her. Det har jeg generelt ikke med de her poser. Jeg tror, det er sådan lidt, man altid er blevet skuffet med dem, dengang man har åbnet sådan noget selv sådan lille. Så lad os se, hvad er det? Mystery. Mysterious Mystery Dwarf. Okay. Så det er sådan en. Okay. Der er ikke noget. Okay, hvordan virker den så? Lad os se. Oh god, man kan næsten ikke læse det. Prøv at se den der. Den font er så stretched. Ej, hvor er det svært at læse. Okay, jeg har siddet og læst den her danske manual, jeg følger med, hvilket er noget værre bullshit, fordi den er overhovedet ikke tæt på at være dansk. Nok de der rigtig, rigtig typiske svenske, danske tekster, hvor det er mega besværligt at læse halvdelen, hvad der står. Men prøv lige, guys, det her er... Jeg har ikke høje forventninger til, at det her det overhovedet kommer til at virke. Jeg skal nemlig prøve at lave tricket her på som Ritter, og det værste er, det der, det er ikke mig, der gør det forkert, men det er selve den her ting her. Den virker ikke ordentligt. Det er meningen, du gør sådan her. Gone. Og så er det meningen, sådan her, og så skulle den komme. Problemet er, den her lille her er ufattelig... der er alt for lille, der er alt for stramt imod hinanden. Så du kan se, hvis jeg lukker ned, så kan jeg næsten ikke gøre det. Så ses, den går, sørger ikke for at gøre det. Så med andre ord, det her trick her, sådan 50-50, om det kommer til at virke overhovedet, det er jo ideen. At, yeah, se hvor fint, og så, nej, vi bliver altid snydt, og ej, hvor er det sejt, og nej, åh, der var den igen. Prøv at at, sådan her, lad os prøve at se, vi gør sådan her. Nu gør jeg det, som der står i den. Ja, se. Ja, det er piece of junk, det her. Det virker ikke. Fordi selve den her plastik ting her, ja, se. Der er sådan en work-out clock, men lad os prøve at se som Ritas reaktion til det alligevel, når selvom at det her det er noget værd lort. Nej, nu skal jeg vise dig den magiske trick som Rita. Det er slet ikke fordi jeg har slet ingen overhovedet nogen som helst forventning om at det her det kommer til at virke. Yay. Det er magi på et minut. Jeg har indtil videre brugt 5, 7, 8 minutter på det her. Og det har ikke virket, og det er noget plastikbras. Men lad os se, om det virker. Så, vi har den der lille skuffe. Den er helt normal at se. Se, helt normal. Ja, den er tom. Se, så tager vi og propper en lille mønt i. Det er din lommepenge til næste uge. Åh, nej. Så, farvel. Prøv at se nu. Skal vi gøre sådan her? Wop. Hvis vi gør sådan her. Ja, se, netop. Der er det der stadig. Det er fordi, det er min lommepenge, der til næste uge. Nu får vi sådan her. Se, og den triller den frem igen. Ej, hvor er det fint. Jeg var slet ikke, fordi den var der før. Hvor er det smukt, det her. Hvor se, hvor er junk. Kan du fortælle mig, hvad det var, du helt præcis skulle? Du skal gøre sådan her. Og så åbne. Og så skulle den være væk. Ved du hvorfor? Fordi der sidder en ekstra hylde i den. Der sidder sådan en ekstra en her. Problemet er, når man sådan lukker den i og gør sådan her, så kan du ikke gøre det. Altså, der er et eller andet, der ikke virker inde i den. Det her er et piece of junk. Og ved I hvad? Jeg ved allerede, hvad der sker med den lille fitte mystery drawer. Ja, hvad synes du, Sammy, der skal ske med den? Jeg synes, at den skal brænde op så meget, at den slet ikke eksisterer mere. Skal ske. Så, McKing, du går tilbage til Burger King og hente en Big Mac, og så kan du brænde.
Uha, det da. Uha. Det er noget af noget shit, du har lavet dig. Det brændte rimelig okay.